Mercedes, og det er jo en bil, jeg deler med min gode kammerat Morten. Så god en kammerat, at vi kommer til at købe en delbil mere. Det er derfor lidt sørgmodigt, at jeg laver den her video. Nu skal jeg ikke tage soveren på forskud. Men Morten og jeg har talt om, at vi kan faktisk ikke rigtig rumme at have 2 delbiler. Så vi blev enige om, at Fiaten er faktisk til salg. Og hvorfor kom det spørgsmål overhovedet op? Det var fordi samme dag, som jeg skrev, at nu har vi købt en Lancia Fulvia, så var der en, der skrev, hvad så med Fiaten? Er den til salg? Ja, det spørgsmål tykker vi lidt på og kom frem til svaret af ja. Jeg håber ikke, at det er sidste gang, jeg kører ind, fordi jeg har nyt turen her til Vejle. Jeg har kørt af landevejen, og det er ikke alle vejene, at turen har været så spektakulær som her, men landevejen har været en tidsrejse, og det er som den her bil kan.